Men du siger, at den kugle, jeg havde, er ikke mig. Nej, det er det ikke. Det er ikke noget, jeg er stolt af at have i mig. Det er ikke noget, jeg forbinder med mig, for jeg synes ikke, jeg er en vred person. Og det er det, jeg hader dem allermest for, at de bringer had frem i mig. Fordi for eksempel skulle jeg engang skrive en stil om had i gymnasiet, hvor vi skulle forklare, hvad det her ord betyder for os. Og der forklarer jeg, som det, og jeg har holdt stigt altid. Had er det sværeste ord for mig at bruge. Jeg har 3 mennesker i verden, jeg hader. Og det er de 3 mennesker, der mobber mig. Og specielt de 2, der altid mobber mig. Det er de eneste mennesker i verden, jeg hader. Og når jeg siger had, så betyder det, at jeg ikke synes, de skal have nogen chancer i livet. De skal ikke have lov til at leve et stille og roligt liv. De skal ikke have lov til at sove ind i en dejlig seng. Det er så stærkt, det ord er for mig. Og jeg hader dem inderligt, dem der mobbede mig. Jeg hader dem forbitret, for små. Jeg hader dem ubeskriveligt, uforringet, utildelt meget. Jeg er så meget, jeg klart nok ved, hvad fremmede er, når jeg snakker om dem. Altså, jeg kan ikke fatte, at nogen kan berøve mig så mange ting. Så mange glæder. Og jeg håber... Og jeg ved godt, det er ondskabsfuldt at sige, fordi det skal jo ikke gå ud over deres næste generation, men jeg håber, deres børn får det lige så skidt, som jeg har haft det. Fordi jeg håber, de skal stå i den situation, mine forældre har stået i. Og jeg håber, at de finder ud af det til sidst, men jeg håber fandme, at de får svært ved at finde ud af det. Det vil være min ubeligste hævn. At de står og har børn, der bliver mobbet om nogle år. De står og står med det problem, mine forældre havde med en unge, der kommer hjem og er trist og ked af det hver dag. De står med det problem, at der er en unge, der står med en kniv foran halsen en eller anden dag, når han er 13 år gammel og er ved at tage sit eget liv. Jeg håber virkelig, de kommer ud for det. Jeg håber, de skal se deres børn krakelere fuldstændig og falde fra hinanden på en daglig basis. Jeg håber også, fordi jeg er et rarere menneske, end de nogensinde kommer til at være, de spasser, der har mobbet mig, at de finder ud af det til sidst og får hjulpet deres børn. Men jeg håber fandme, de får de samme helvedesår, som mange af mine forældre har haft, inden de gør det.